Ekholm A/S af Nikolaj, Rikke, Sara og Peter. Indtil en virksomhed er registreret som et aktieselskab, så hæfter aktionærerne personligt og solidarisk. Registreringen skal ske senest 6 måneder efter stiftelsen. Når registreringen er sket, så hæfter aktionærerne begrænset, hvilket betyder, at aktionærerne kun kan miste den indskudte kapital. Aktieselskabet er kendetegnet ved, at startkapitalen skal være på mindst 500.000 kroner. I et aktieselskab skal der være både aktiebog og forhandlingsprotokol. Forhandlingsprotokol er referater fra bestyrelsesmøder og generalforsamlinger. Aktiebogen er en bog over aktionærernes personlige oplysninger. Ekholm A/S de har en gæld på 600.000 kroner. Selskabets nettoformue den lyder på 550.000 kroner. Der er i alt 5 aktionærer. Virksomhedsejerne af Ekholm A/S hæfter begrænset, da det er et aktieselskab. Det vil sige, at man kun hæfter med den indskudte kapital og ikke sin personlige formue. Det vil sige, at Bøllebanken A/S ikke kan få dækket de sidste 50.000 af Ekholm A/S' gæld, hvis de går konkurs, da man ikke kan gå efter ejerne, da der jo er begrænset hæftelse.